Hej. I dag skal vi vise jer, vi har en gæst med i dag. Det er mig, Lasse Brom Danmark. Og det kommer til at stå lige på Danmark. Han har lige startet en ny kanal, og der kommer et link til hans kanal. Han har lavet noget med en creeperdance. Yeah! Og så skal jeg også lige se, hvad jeg har bygget siden sidste. Jeg så ikke mine andre videoer, der de kogte alle sammen. Har du bygget det? Jeg ved ikke, hvor du kan downloade det. Ja. Og der gik det kogte der, tror jeg, det synes jeg ikke, vi skal se. Hvorfor kravler du så op i det, når du ikke skal se? Det er det der nye. Ja, men jeg tror, du siger, at du ikke kan se det. Ja. Så har jeg bygget en skrødebane. Det flyver lige derinde. Den der er lavet med går aftes. Nej, ikke i går aftes, så er det mere så. I forgår aftes. Om dagen i går lavede jeg den. I dag er det den nye Og i... Okay, og den her skøjtebane, den kan ikke komme ud. Godt. Hvor er det nye af? Så for at komme hen til, så hopper jeg Hvorfor er det nye kampe? Det er min tekst, og så skal vi bare lige ned under vandet, og så skal vi gøre det. Det virker også bare det lave i navn. Vi skal bare finde det her hul i det. Så er det en folk, der laver det. Det er selvfølgelig også meningen, det er så simpelt. Så er det det. Det er så lige. Nej. Det passer faktisk ikke til andre, det er mig, der bygger det. Hallo? Nu kan jeg lige tage svarene af det. Jeg kan ikke være med det. Jo, tak for i dag, og det var virkelig nu, jeg lige præsenterer Lasse Brom Danmark, altså. Det er nu lige, vi ses en anden gang. Bye bye!